godmorgen, så er det tid til endnu en vlog. Og i går, der havde vi fantastisk godt vejr, vi kunne ligge udenfor, det var 20 grader, og hvad ved jeg, i dag, det regner, det er hvad, 10-12 grader, det er hamrende koldt, og jeg havde faktisk tænkt mig, at vi skulle ud og filme en Audi A6 3.0 V6 Competition. Jeg tænkte, at det kunne være mega fedt at komme ud og køre og vise, hvad den kan, og fortælle lidt om bilen. Men altså, i det her vejr her, det sætter der lidt begrænsninger. Jeg håber virkelig, og jeg krydser fingre for, at det klarer op, så vi kan komme ud og lave en fed video. Så skal vi ikke satse på det? Mens vi lige venter på, at det klarer op og sådan noget, så tror jeg lige, at jeg tager lige ud af mig selv her i træningscenter. Så er træningen overstået. Det var godt nok det var en hård omgang. Jeg havde faktisk min partner in crime med. Vi træner altid sammen. Vi prøver faktisk at træne 2-3 gange om ugen. Og der drenger faktisk en gang, jeg trænede meget mere. Men holdet er det altså på 2-3 gange om ugen. Det er benhårdt, men det fandt mig også godt. Og se, nu er det faktisk begyndt at klare op. Så det begynder at ligne, at vi kan komme en tur ud og køre i Audien. Det her er nok noget nær den sjoveste og den hurtigste og den fedeste bil, jeg har haft. Det er en Audi A6. Det lyder måske i sig selv lidt kedeligt, men så er det altså en Audi A6 3.0 V6, og så hedder den Competition til efternavn. Competition, altså konkurrence, og så lyder det måske lidt forkert spillet sammen med Audi A6, og det er jo også en stationcar, og der tænker langt de fleste, at det er en familiebil. Men det er også en familiebil, men det er en familiebil i ulveklæder. Bare alene lyden, så er jeg solgt. Bilen her er en quattro, det vil sige, det er Audis svar på i fjulstræk. Det er helt fantastisk at køre med. Jeg elsker bare at mærke, når den trækker og bare kører afsted. Det er en fornøjelse at køre den her bil her. Udover at det så selvfølgelig er en fornøjelse at køre i den, så er det altså også en fornøjelse at sidde i bilen. Sæderne her er Audis sportssæder. Og de er lidt alle dem, som sidder i en Audi RS6. Der står bare ikke RS6 på de her sæder her. Der står S-Line, men det er stort set det samme. Det er med diamantsyninger, røde, og det ser sgu lidt fedt ud. Den har også røde syninger flere steder her indvendigt på rattet, blandt andet, og ned langs paneler osv. Det giver den bare lige det ekstra. Udover bilen er forsynet med de her lækre sportssæder, hvor mønstret går igen bag i de røde syninger og så videre, jamen så har den altså også fuldstændig sort himmel, sorte sidestolper her. Det hele er sort. Den er udstyret med panoramatag. Det elsker jeg lige at kunne åbne for om sommeren, få lidt luft ned. Det er fantastisk dejligt, og det giver også bare et super lækkert lys herinde. Udover det,
Jamen, så lyder bilen jo bare helt fantastisk, når man kører. Det skulle efter sigende være noget af det bedste, Audi har præsenteret i forhold til V6-motor. Den her dieselmotor, den trækker som et lokomotiv. Det er helt fantastisk bare at læne sig tilbage, træde på speederen og vide, at bilen den rent faktisk bare flytter sig, og du har et enormt kraftoverskud. Kigger man på bilen udefra, så ligner det også en fuldstændig almindelig Audi A6 stationcar. Kommer man selvfølgelig lidt tættere på, så kan man godt se, at hjulene de er forholdsvis store. Den kører på RS6 fælge, det er 21 tommer, og så har den altså også røde bremsekaliber, som den er født med. Alt på den her bil her er sort, det vil sige, at den er blacked out. Jeg elsker det, jeg synes, det ser så fedt ud. Det eneste, der rent faktisk er sølvfarvet, det er så ringene. Men alt i alt, når man kigger på den her bil her, så ligner den en forholdsvis almindelig Audi, medmindre man er forholdsvis godt kendt i Audi-miljø og godt kan se, at det her det er en competition. Lytter man så til den, så kan man godt høre, at det her det er en bil, der har nogle kræfter. Men det gør jo heller ikke noget. Jeg elsker biler, der er underspillet. Det vil sige, at de udefra ikke kan se, hvad det egentlig er, de kan. Det kan man ikke se. Men når man så kommer ind og sidder her og kan mærke, hvor meget power der er i den, jamen, så ved man godt, hvad det er, man har med at gøre her. Og jeg vil da sige, med en acceleration på cirka 5 sekunder fra 0 til 100, ja, så ved jeg da godt, at der findes elbiler i dag, som gør det væsentligt hurtigere. Men altså, jeg synes bare ikke, det er det samme. Jeg synes bare, jeg som bilentusiast, så har elbilerne ikke helt ramt mig endnu, vil jeg sige. Der er nogle få, der koster så også spidsen af en jet, ja, og der kan jeg ikke være med. Så den helt almindelige elbil, den siger mig ikke rigtig noget. Og det kan godt være, at den har en fed acceleration, og det er også super fedt at køre med, men så er det vist også bare det. Jeg synes, den mangler sjæl. Jeg synes, den mangler... Jeg synes bare, der mangler noget karisma, og så synes jeg, der mangler noget lyd. Jeg er ikke helt til det der med at køre et rumskib endnu. Vi leaser vores biler, og det har vi gjort i et stykke tid nu. Minien er leaset, Audien her er leaset, vi havde en Mercedes tidligere, den var også leaset, og det kan betale sig for os, det er flexleasing, og vi leaser biler, som er 3 år gamle, og det gør vi, fordi det kan økonomisk bedst betale sig, og leasing er for os det bedste alternativ, når det er, at vi skal ud og have biler, fordi vi kan godt lide specielle biler, og når du godt kan lide specielle biler og biler, der har noget power osv., så kommer man også hurtigt til at skal betale en del penge for dem, og når det er, du leaser, jamen så betaler du ikke den fulde afgift med det samme, som når du går ud og køber. Du betaler afgiften løbende, det vil sige per måned, og det kan altså godt betale sig, så det er det, der fungerer for os. Så ved jeg godt, der går en masse historier om, at når man leaser, så ejer man ikke bilen selv, og hvad ved jeg. Jeg går ikke så meget op i det der. For mig, der handler det om køreglæde. For mig, der handler det om, at man har en bil, man er super glad for. Og så er jeg sådan set fuldstændig ligeglad, om man har lejet den, leaset den, eller man ejer den selv, eller man bare har lånt en bil af en, som gerne vil låne sin lækre bil ud til en, så man kan komme ud og køre. Altså, prøv at høre, det er fuldstændig ligegyldigt. Det handler om følelsen. Og så kan man gå op i det ene og det andet. Jeg er faktisk ligeglad. Jeg leaser mine biler. Det synes jeg er fedt. For ellers havde jeg ikke haft råd til at have den her. Overhovedet ikke. Altså, hvem har råd til at gå ned og smide 1 million for en bil som den her? Jeg ved godt, det koster den jo ikke som brugt. Men det gjorde den da for ny. Men okay, sådan er det. Der er mange forskellige holdninger inden for det her. Det skal jeg selvfølgelig ikke blande mig i, hvordan man vil eller man ikke vil. Jeg siger bare, for mig har det overhovedet ingen betydning.
bilen her, den har et enormt kraftoverskud. Jeg elsker bilen, den har det udseende, den har. Jeg er med andre ord vild med den bil her. Det tror jeg også snart, jeg har fået sagt et par gange. Og det siger jeg altså ikke, fordi det er min bil. Det siger jeg simpelthen, fordi jeg virkelig mener det. Den her bil her, den kan rent faktisk det hele, og den har langt mere overskud, end man rent faktisk har brug for i hverdagen. Det her kraftoverskud har jeg faktisk så aldrig benyttet mig af, vil jeg lige sige, fordi den har jo altså som sagt elektronisk begrænsning til 250 km i timen og 5 sekunder fra 0 til 100. Jeg har aldrig prøvet op med de hastigheder med den bil her, og fordi det kræver simpelthen bare nogle forhold, hvor det kan lade sig gøre, og hvor det er sikkert, og der har vi ikke været endnu. Vi har haft den med i Norge, det var en fantastisk god tur, den cruisede bare afsted, mega lækkert at køre med den der, men de har jo samme fartgrænser, som vi har her, så der kan man jo heller ikke fyre den af. Det kan være, at den kan komme til Tyskland, hvem ved, og så kan det være, at vi kan skyde den lidt af der, men det kræver altså forholdene af helt i orden. Så vi kan virkelig prøve, hvad den kan. Jeg vil så sige, at jeg sidder lige og tænker om, hvad jeg egentlig ville have, hvis jeg skulle bytte den ud. Hvad ville jeg så bytte den til? Og jeg tror, at jeg vil bytte den til en Audi RS6. Og det vil jeg, fordi Audi RS6 er min drømmebil. Hvis nogen af jer har fulgt med på mine sociale medier, til min Instagram eksempelvis, jamen, så vil I også vide, at jeg drømmer om en Audi RS6. Men en Audi RS6, den koster jo også spidsen af en jet. Jeg har slet ikke råd til at have sådan en bil. Jeg tror så ikke, jeg har råd til at køre i den, hvis det var, at jeg fik den. Så det vil sætte sine begrænsninger. Men skulle jeg være så heldig at vinde i lotto, eller der kommer en eller anden sultan og siger, goddag, jeg har en Audi RS6, for der kan den, så siger jeg da mange tak. Det er klart min drømmebil. Og den har jo lidt det samme, som den her har. Det vil sige, den ligner ikke en bil, som kan køre for langt det meste, og så dog alligevel, ikke? Fordi Audi RS6 har nogle utrolig brede skærme, den knaller i udstødningen og så videre, så der ved man godt, der kommer noget, der kan lidt ekstra, men den ligner jo ikke en sportsvogn, for det er en stationcar, det er en familiebil, og den har lige netop det, jeg kan lide. Jeg er helt vild med det underspillede look. Det var slut på denne vlog, og jeg håber, at I synes, det var meget interessant at følge med. Fremadrettet så håber jeg, at vi kan bringe nogle flere biler. Hvis I synes, det er interessant, I må meget gerne skrive ned i kommentarfeltet, hvad I synes om det, og om I vil se flere biler. Og indtil videre, så har vi jo selvfølgelig kun Audi'en her, og Mini'en også. Men jeg håber, I synes, det var interessant at se med, og så vil jeg bare sige, vi ses næste gang. Kan I have det godt. Arrivederci. Ciao.